Den der rører så meget på Facebook. Hun har et godt talent i fodbold, hva'? Gå og spil med hende. Nej, få hende til at være i bolden. Du skal bare løbe efter hende for at få hende til at blive ved med at synes, det er sjovt. Du skal ikke tage bolden, Mike. Du skal lade hende op. Mike, det er kun når hun ikke gider mere, at du skal faktisk have givet igen. Internetsensation. Jeg håber så meget, jeg fik det med, hvor hun væltede dig. Så snart ikke hun gider mere. Jeg har aldrig set noget lignende. Spark den ud. Langt ud. Mike, vil du lige filme lidt? Er du frisk på, at du filmer lidt? Kom her, venner. Jeg skal have nogle klip. Du laver prøver med. Det var det internetsensation. Det er en tur, jeg er ikke ret god til det. Kom her, venner. Lad hende vælte dig. Så for hun vælter dig, Mike. Fordi det er det, man får de bedste videoer. Giv mig en streg. Jeg jobber på min egen poder. Nej, ikke min bold. Giv mig den. Skyd den langt væk. Giv kameraet langt. Hun må have den på en poder. Det kan snart af med hovedrollen. Hovedrollen. Det kan snart af. Den her vej, Mike. Skyd den lige over hovedet på mig. Skyd den over hovedet på mig. Okay, vi tager den på 4 minutter. Så kan vi